men... Ja, hej og velkommen til Klemmehjørnet G89 nummer 2 episode. Det bliver en super god episode, så lad os gå ud til Gina i Koks i køkkenet. Nu her. Dags, og velkommen til Koks i køkkenet nummer 2. Godt. Vi skal lave en lækker lille drink til Laura, så vi lige lukker døren, så vi kan høre, hvad hun siger. Yes, godt. Først tager vi et glas. Så skal vi bruge noget appelsinjuice. Godt. Så skal vi bruge en lille chat mælk af sidste salgsdato. Jeg skal bruge en ordentlig skefuld kakao. Det er nemlig kaldt for sukkerchok. Jeg skal bare lige sådan en ordentlig skefuld i. Så putter vi lige den her i, så vi lige kvæser lidt. Det hælder lige vores hud. Det er rigtig godt. Så lige være varmer. Sådan der. Putter vi lige op i. Fint. Ja, så rører vi lige lidt sammen. Det er sådan en, så man ikke behøver at drikke ind. Det spises med ske. Yes. Dufter den dejligt. Kameraet også lige lugte. Kan også lige lugte, hva'? Ja, det er dejligt. Godt. Ja, det er godt. Ikke? Godt. Det er billedet. Godt. Så lad os komme ud til Laura og vende, ikke? Lad os det. Hold så. Okay. Lad os komme ud og vende til hende. Laura. Hej Pusling. Vi ser allerede er klar. Okay, nu skal du tage en ordentlig slurk. Den her bliver kaldt sukkerchok. Så den er ikke slem. Bare tage en ordentlig slurk. Okay, ordentlig slurk. Ordentlig slurk. Ned med det. Hallo, stop det. Ja, vi har lidt det der her, Laura, til at få smagen væk. Okay. Her har vi det så. Kakao. Ja, det er der også i. Hvad er der mere? Guldkorn. Ja. Kaffe. Nej. Jeg ved ikke med det. Okay, det er rigtigt. Der er guldkorn, og der er kakao i. Så der er en lille chat mælk af sidste salgsdato. Også kaldt sukkerchok.